Manfrotto 322 RC Action kuglehoved er et etgrebshoved, som du styrer nærmest med et joystick. Du kan se, bare ved at trykke her, så er hovedet låst. Når du slipper, så er det lukket. Du kan anvende hovedet på højkant. Du kan anvende det sådan her, og i det hele taget en meget stor bevægelighed rundt. Selve den her snapkoblingsplade, der sidder her, den kan du flytte fra den position til her og til der. Det gør, at det her hoved som noget helt unikt kan betjenes enten med højre hånd, eller med venstre hånd, eller sådan der. Ønsker du at have den ene hånd på udløseren hele tiden, jamen så flytter du snapkoblingspladen over på den her side, sådan at, hvis du kan forestille dig, at armen sidder herover og du har fat heroppe. Det er helt op til dig selv. Man kan også til det her hoved få et udløsersystem, sådan at du kan have en udløser siddende hernede, og dermed have både kontrol over kamera og hoved og udløseren med samme hånd. Det er selvfølgelig særligt anvendeligt, hvis du gerne vil have venstre hånden til at betjene objektivet. Hovedet er udstyret med en libelle heroppe, så du nemt og hurtigt kan sætte det i vatter. Desuden så har du heroppe en friktionskontrol, hvor du kan indstille, hvor stramt hovedet skal arbejde. Og det er selvfølgelig en indstilling, som du skal gøre i forhold til, hvor mange kilo kamera du sætter på. Som udgangspunkt kan hovedet i denne her position bære 5 kilo. Vælger du at arbejde med pladen monteret heroppe, skal du være opmærksom på, at så falder kapaciteten ned til 2,5 kilo på grund af vægtstangsprincippet. Du flytter simpelthen tyngdepunktet højere op, og dermed falder kapaciteten. Et meget, meget dejligt hoved at arbejde med, når det skal gå stærkt.